noget af en mission tilbage i 2013, nemlig besøg alle verdens lande, vel at mærke, helt uden at flyve. Det var altså missionen for Torbjørn til Pedersen, som forlod Danmark den 10. oktober 2013. Nu har han besøgt 194 lande, og han mangler bare 9 lande, så er missionen sådan set gennemført, men så blev også Torbjørns drøm stoppet midlertidigt af pandemien, og nu sidder Torbjørn så i Hongkong og har siddet der i knap et år. God aften, Torbjørn, og velkommen her til God Aften Live. Som sagt, du er så tæt på målet. 9 lande mangler du, og så kom coronaen. Hvordan har det været for dig at blive bremset, så at sige, i hvert fald midlertidigt, så tæt på dit mål? Ja, det var det første omgang, jeg får et slag. Jeg må bare sige, at jeg har været ude i nogle af 330 dage, så jeg har lidt ventet mig til det. Og der er danskere herude, og Hongkong er et spændende sted, og det kunne have været så meget, at jeg kunne være fanget over på et skib eller en lille ø i al den her tid. Så det er ikke så skidt alle sammen. Nej, du har været i Hongkong siden januar, Torbjørn. Forklar lige, altså bare lige så vi alle sammen med her. Hvorfor er det egentlig, at du ikke kan komme videre? Det er veldig komplekst, når man ikke har muligheden for at hoppe på et fly. Det er sådan, at 8 af de 9 lande, jeg har tilbage, de har simpelthen lukket deres grænser. Så ligesom som danskere i øjeblikket ikke kan rejse til Hongkong, og grænserne er også lukket, så kan jeg ikke rejse ud til 8 af de 9 lande. Og det 9. land, det ligger så langt ude, at det slet ikke lade sig gøre at komme derude med et skib direkte fra Hongkong. Og så skibene, de er bare så med at tage nogen ombord i øjeblikket, for det kan jo være, at man tager virus med ombord. Så det er svært i sig selv. Og så har Hongkong, immigrationen og Hongkong Maritime Organisation også besluttet sig for, at de personer, som egentlig ikke har noget at gøre ombord på skibene, de ikke skal ombord på skibene i de her dage. Så du sidder altså der og venter. Hvor er det ikke, du skal hen fra Hongkong, når du kan komme på et skib? Ja, jeg kom til Hongkong på at nå til Palau. Det var meningen, at jeg skulle være i Hongkong i 4 dage. Det var slet ikke meningen, at jeg skulle være til Hongkong i det her projekt, men det var bare transit 4 dage, og så ramte virusen. Men de fleste af lande, de ligger ude i Stillehavet, og det er de sidste 9 lande, det er alle sammen øer, og så der skal sejles alle vejen. Og du har en kæreste, som er i Danmark, Torbjørn. Hvor længe, vi ser her sammen på et billede, hvor længe nu tror du, altså ligesom at din rejse skal udskydes, så at sige, hvor længe holder du ud? Det var et godt billede, jeg valgte. Hvor lang tid skal du udskydes? Jeg tænker, at jeg nok bliver over halvvejs nu. Det må vi lade for bunke hårdt. Billedet der, som du viser, det er taget i Indien, når hun kommer og besøger mig, og vi har en regel, hvor jeg forbinder mig hver gang, hun kommer ud, så det er ikke på modens skyld, at jeg render rundt med det her buskæs. Det er på mig siden min søster set hinanden, og jeg tænker, måske begynder verden at åbne sig op i en sådan grad, at jeg kan komme videre omkring marts, men det bliver ikke før marts, det tror jeg ikke. Så længden af dit skab siger også lidt om, hvor lang tid siden det er, du har set din kæreste. Jeg vil også gerne vise seerne et andet billede, som er et, vi har bedt dig vælge, som er et, som du selv synes beskriver din situation meget godt. Der har været det her. Hvorfor har du gjort det? For det første synes jeg, at det er et meget godt billede. Det er taget en semi-professionel fotograf for russerne, Paul. Og det viser, at jeg sidder i en stor by, og det, der sidder nede, det viser, at jeg sidder fast, at jeg ikke bevæger mig. På samme tid, så synes jeg ikke, at jeg sidder med tårer i øjnene. Jeg synes, at han har fanget mig i et godt øjeblik, og der er stadig en, der går på bordet. Så efter vi har valgt det billede her til, så kommer jeg til at tænke på, at jeg viser overhovedet ikke med Hongkong. For Hongkong er 75% natur, så det er jo det, at jeg sidder i en by. Det viser på en eller anden måde, at du stadigvæk venter i hvert fald. Nu cirkulerer vi jo snart 2021. 9 lande, som sagt, mangler du. Tror du på, at du når i mål stadigvæk? Ja, det tror jeg, jeg gør. Jeg er 7 år ældre nu, men jeg forlod i Danmark, og jeg har nogle andre tanker i hovedet i dag, end jeg havde dengang. Men på min side har jeg investeret 7 år af mit liv i det her, og jeg har lovet mange gange, at jeg vil gøre mit bedste, og mange, der har hjulpet mig på vej, og dem ønsker jeg ikke at skuffe, og jeg tror også, at jeg gør Danmark ære og videre. Der er forskellige grunde til at fortsætte. Jeg har holdt fanden højt for Røde Kors, og de får også en masse visibilitet igennem det her projekt. Så der er mange grunde til at fortsætte. Det er der helt sikkert. Torbjørn, lad os tale sved, så når du er nået i mål. Det tror jeg på, at du kommer til næste år. Og det er jo nat i Hongkong lige nu, så jeg skal ikke holde dig vågen længere. Så held og lykke med projektet, og tak fordi vi lige måtte forstyrre dig. Tak for det. Og fra Hongkong tilbage til...